Sidste gang måtte jeg kun købe AK-47, og havde jeg ikke råd, jamen, så måtte jeg tage kniven frem og prøve at se, om jeg kunne finde et andet våben på slagmarken. I dag der gælder de samme regler, bortset fra, at det er Deagle. Og det bliver jo lidt interessant, fordi Deaglen er jo ikke så kraftfuldt et våben som eksempelvis AK-47. Det er dog one shot, one kill, men lad os se, hvad der sker. Allerførste runde, Deagle. Så det bliver jo ligesom fordelen ved, at jeg kører Deagle, og tak for kommentarerne. Endelig fyr kommentar. Hvad er det næste våben, jeg kun må købe? Lad mig vide det. Husk at like videoen, hvis I synes om det her content. Følg kanalen. Man kan sige, at fordelen ved Deagle er, at jeg kan købe den hver runde. Jeg går ud fra, at jeg har $700 hver runde. Men når vi kommer lidt længere hen i runderne, og alle folk, de render med AVP'er. Og min medfikker. Når vi render rundt, var det ikke nok... Jeg fik godt nok ikke en assist. Døde han? Nå, når vi kommer lidt længere hen i runderne, og alle folk løber med AWP'er og Colts og sådan noget, og vi har en AFK, super. Så bliver den selvfølgelig ikke så powerful. Men jeg kan nemlig forsvare mig selv med andet end en kniv, hvilket jeg ser ekstremt meget frem til at prøve. Så it's all good. Hvad er det, der sker her? Det er en flok AFK-bots, der kommer til byen. Hvad er det, der sker? Okay, B ser ud til at være en presset omgang. Det er fandme lækkert, det der. Det er fandme lækkert. Det er godtaget. Kan vi få nogle airhorns og noget? Ja, ja, tak. Det er fedt, det der, man. Ja, yeah, man. Woo! Jeg må jo så godt købe Kevlar, ikke også? Men nu kommer problemet. Det er, at folk de begynder at upgrade til nogle bedre våben. For eksempel Colt og sådan noget. Jeg må stadigvæk kun løbe med Deagle. Men hey, jeg må godt finde noget bedre på slagmarken. Så hvis jeg bare lige hugger min ven her. Det kan være, der kommer til at ligge en Colt lige der. Men jeg må hellere hjælpe lidt. Er de kommet ud, eller hvad sker der her? Hello? Den er bare så sygt upræcis, den her. Hvad mindre man kan ramme med den, så er den ikke. Citat Johnny Gade. Det er fandme i orden, det der med Cold Buddy. Hey, han har et våben, ham der. Han har et våben, han har et våben. Er det en AK? Er det en AK? Nej, okay. Problem solved. Okay, slap. Er det kører der bare? Alrighty, så vi har simpelthen fået en AK, det gør altså vores problemer en hel del mindre. Eller det vil sige, at vi har faktisk ingen problemer. Fordi at hvis bare jeg kan få lov til at rulle med den her, så er det jo ikke noget problem, at man kun må bruge den der Deagle. Så er det jo bare rush ind og flække nogle folk. Det var en lokkegranat, det der. Det var faktisk effektivt. Jeg troede faktisk, der var nogen, der sprøjtede herover ved midten, men det var det slet ikke. Så er det kniven frem. Så er det Deaglen frem. Så er det AK-47'en frem. Og så er det frem med pengemanden, og så er det bare at give dem det i ansigtet. Bro, jeg prøver. Hvorfor ikke? Oh! Okay, jeg prøver ikke. Jeg troede lige, jeg kunne være frisk og finde Deaglen frem. Glem det. Hvor ikke det ske. Okay. Okay. Er de gået ind, eller hvad? Hallo? Har I ID med, eller så må jeg så ikke komme ind på klubben? Eller på B? Okay. Jeg ramt, men bro, nu gør vi den frække. Vi tager Deaglen frem. Det er det, jeg mener! Kun Deagle! Hvad mindre man selvfølgelig finder en AK på slagmarken. Jeg var fandme godkendt, det der. Am I right? Og jeg defuser. Det her, det må være en MVP-stjerne, der går lige i padværket. Rock hard enables. Johnny T. Jesus. Here we go. Alright. Here we go. Jeg føler mig... Altså, jeg er godt nok fuld af selvtillid her. Der er ikke rigtig noget, der kan stoppe mig. Det er sådan, jeg har det lige pt. Okay, lad os bare prøve den. Lad os bare prøve den ud af midten. Er de bare igen rushet alt, hvad de kan over på B? Det må man næsten gå ud fra, at de er. Nej, de var sgu på korten. Der var i hvert fald en. Okay, lille smule chok. Nå, så er vi tilbage med Deagle. I det mindste kan jeg altid købe armor, fordi Deaglen den er så billig. Så jeg har nærmest altid armor, hvilket er super godt. Kunne du tænke dig at smide den der, så jeg kan bruge den? Ellers så skulle du i hvert fald udnytte den til fulde. Okay, hello. Rul nu. Jeg går fandme hernede, ikke også? Og så sneaky er den. Jeg har gjort det godt med Deagle indtil videre. Altså, den er jo kraftfuld. Det er ikke det, man skal ikke tale Deaglen ned. Det er one shot, one kill. Ikke også to the face. Problemet er bare, når først man har skudt en gang, så er recoilen bare all over the place. Og så bliver det en anden historie. Jeg kan ikke rigtig... Det er B. Here we go. Jeg har allerede en mate her i dark. De skulle vel ikke have smidt nogen. Whoa. Jeg ved godt, at det kan være dårlig stil, hvis vi har faste poster og sådan noget, men igen, vi spiller sølv, så det tror jeg ikke engang, vi har. Jeg tror ikke engang, folk de finder ud af at gå, de kan finde ud af at gå ud og spawn. Så jeg tror altså, jeg prøver en B den her gang. Ikke også? En sneaky one. Lad os se, om der kommer en masse flashes og brandgranater og sådan noget. Wow, vi har simpelthen en i dag, der allerede har været oppe ad trappen.
han står nede ved trappen og kigger op. Der døde han. Okay, så det er, vi har jackpot her. Det er bingo. Men mindre de går ud igennem midten nu, fordi de fik ham. Det tror jeg faktisk, de gør. Det er, det er et bud! Okay, jeg vil ikke løbe. Det har været nogle skidt runder. Jeg fik simpelthen ikke købt en deagle, fordi købperioden var udløbet. Men så er det godt, man kan finde noget på slagmarken, ikke? Er det han? Den scout, den scout, den scout, den scout, den scout. Her kommer kniven, boy. Hvor er du der? Hvor er du ringen? Hvor er du ringen, mand? Hold kæft, hvor er det koldt. Købeperioden var udløbet, så jeg kunne ikke nå at købe deagle, og så måtte jeg jo kun bruge kniv. Men jeg fandt så et våben på slagmarken. Men prøv lige at overveje, nu har jeg 16k, ikke også? Jeg må stadigvæk bare købe Desert Eagle. Okay, og så selvfølgelig Kevlar. Så det er sådan lidt... Det er lidt op ad bakke her. Der står 4-4. Men der er i mindst ikke en side, jeg er bedre på end den anden. Man kan sige, sidste gang, der var jeg rimelig meget stærkere på T-siden, fordi det var only AK. Og jeg kunne ligesom ikke købe AK på CT-siden. Så i det mindste har jeg altid et våben at starte med her. Det havde jeg ikke sidste gang. Okay. Jeg burde virkelig gå hen til min mate. Det er langt, det her. Det er langt, ja. Og jeg burde virkelig gå hen til min mates, og så bare lige chill lidt ved dem. Fordi... Wow. Okay. At hvis bare de kan droppe et våben til mig, hvis de lige kan dø, så vil jeg være bedre stillet. Det kan også være, at de kommer short nu. Det kan være, at de kommer lidt af det hele. Det tror jeg faktisk, de gør. Eller hvad? Jeg tror, det her... Fik jeg simpelthen skræmt dem? Nej, det gjorde jeg ikke. Det er ikke optimalt. Vi har smidt lidt rundt, og vi er kun fire inde nu. Så... Og vi har en i spawn, så jeg tør ikke rigtig... Sådan lige at håbe på mere end bare, at vi spiller spillet færdigt. Det er sådan det, jeg håber på. For det er lidt op ad bakke, det her. One shot, one kill, headshot til den første. Han var sgu lige der. Det er fandme god kan. Jeg fik rent faktisk headshot på den første. Hold da ferie, den scout, den lavede lige 360 flip. 2 meter bag ham. Det er god kan. Må jeg lige låne den? Tak skal du have. Kom så. Okay. Wow. Okay. Wow. Okay. Er der en achievement for at købe deagle i hver runde? Og det har jeg så ikke gjort, fordi jeg har misset købeperioden. Men der bliver i hvert fald købt nogle deagles her. Okay, jeg hugger som altid en mate i håb om, at jeg kan få hans kold. Vi er bagud med 3 runder. Det er lidt skidt, men vi er også bagud med en holdkammerat. Så der er mandefald. Vi spiller åbenbart ikke med flydende udskifter. Hvad sker der her? Jeg vader bare igennem smoken. Jeg er iskold. Kan du se det? Altså den B derovre. Nå okay. Ej, jeg gad godt have fat i en AWP. Vi har en mate med AWP. Ham burde jeg faktisk hug. Ej, og igen flækker han en her. Det er godkendt. Der kom plumpen. Jeg så en her. Ja. Jeg bliver nødt til... Ej, det er fandme godkendt der. Oj, nej. Okay, jeg troede virkelig, jeg ville få ham der. Nej, okay, de er stadigvæk 2. Wow, han går helt apeshit, ham her. Det er fandme i orden. Please. Ej, det er godkendt, det der. Det er fandme godkendt. Ej, du skal ikke molotov-bomben. Det skal du. Du skal ikke sætte ild til den. Så tror jeg faktisk, den detonerer hurtigere. Men good job. Ja, jamen så kører vi jo lige deagle igen. Vi fik der en runde. Det er lækkert. Jeg tror faktisk, ham der, han er ret skarp med den der AWP. Men jeg... Altså, helt seriøst. Nu bliver du snart nødt til at gøre et eller andet. Vi er allerede en mand i undertal. Hvis jeg kan få en AWP, ikke, så spiller jeg sygt safe. Altså, så skal jeg bare save den der i evigheder. Au. Okay. Det er en lille smule irriterende, det der. Du skal ikke kigge ned i jorden. Jeg så godt, det var dig. Okay. Jeg så godt, det var dig. Wonk. Jeg så godt, det var dig. Han trækker en streg sandet med sin kniv, ikke også? Men den går jeg bare over. Jeg vil skide på ham. Okay. Og det er lang. Det kaldte de selvfølgelig for lidt tid siden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev ved med at gå B. Men jeg skal bare sørge for at få den AWP der. Sådan der. Nu dør han. Eller så dør jeg. En af os dør. Hvem fanden var der? Når der var en bag bilen, eller hvad? Der var 2 bag bilen. Det der, det er noget af et projekt. Det er noget af et spray and pray projekt. Ej, så døde ham med AWP'en, og jeg fik den ikke engang. Au. Skal du være helt nu? Nej. Okay. Det er opbakket. Ved du hvad? Nu gør jeg det, som jeg godt må. Jeg har 16.000, ikke også? Så here we go. Jeg køber en AWP. Værsgo til dig. Du havde allerede en AWP. Okay. Men der er AWP's til alle på nær mig, fordi at jeg må ikke selv tage den. Jeg må kun købe deagle til mig selv. Men nu er der AWP'er, ikke også? Der er også en herover. Jeg ved ikke engang, hvordan man pinger. Tag den! Nu fik jeg... Nej, jeg må ikke tage den. Jeg må ikke tage min egen AWP. Jeg må ikke tage den, siger jeg jo. Okay, løb nu med de AWP'er, mand. Jeg må ikke tage min egen. Nej, det må jeg ikke.
For helvede. Forstår I ikke reglerne, eller hvad? Skal jeg skrive en mail til jer? Jeg vil lave en video. Det er orden, det der. Jeg havde dog håbet, at det var dig, der døde. Altså, det her, det tæller ikke som slagmarken. Nej, jeg må ikke tage den jo, fordi... Okay. Okay, det her, det... Satan, og jeg fik ikke engang AWP'en! Motherf... Vi har nu byttet side. Jeg ved ikke, om det kommer til at gøre noget som helst for momentum, men vi er i hvert fald bagud med... Ja, de har det dobbelte. De har simpelthen pillet det dobbelte runder i forhold til os. 10-5. Lidt op ad bakke. Jeg har ingen idé om, hvad fanden vi gør her, men jeg har bomben. Så det må jeg tale for et eller andet. Lad os bare prøve at give den noget gas. Noget gas. Okay. Jeg ved ikke, jo. Er der nogen her, der kunne tænke sig et skud i hovedet, så siger jeg bare til. Udover min mate selvfølgelig. Du skal ikke have et skud i hovedet. Ikke af mig i hvert fald. Døde jeg lige bagfra? Jeg døde... Hvad? Det gjorde jeg! Slap af, han har fart på ham der bunnyhop master der. Hvad fanden? Okay, det er satme skidt. Okay, vi har en mate der med et våben. Ham burde jeg følge. Og så har vi AFK-guderne herovre. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Lad os følge maten med våbnet. Det er vores bedste bet. Jeg er så totalt weird, de har lavet den her, så man ikke kan snipe med den. Det plejer at være en af mine favorit ting at gøre. Han har godt nok fart på ham der fra CT, der er nået op bag mig med en pistol. Det må jeg give ham. Til det her, det er stedet, man har lyst til at være. Nå, okay. Ikke alligevel. Han valgte så at løbe. Det er i orden, boy. Goddammit. Det er faktisk i orden, der. Åh, nej, nej, nej! Og så samler jeg våbnet op, ligesom jeg kunne have skudt ham. For satan. Altså, helt seriøst, team. Nå, okay, vi har simpelthen en, der lige har ninjaet af imens. Okay, men de er 4-1. Okay, satans. Er jeg faktisk god ham der? Han har i hvert fald ikke... Det er faktisk i orden, det er faktisk i orden, det der. Han har i hvert fald ikke tænkt sig at give mig den der AWP, han altid har en rumme med. Okay, han gjorde forsøg. Jeg burde 100% købe et eller andet dope Deagle skin. Hvorfor har jeg egentlig ikke gjort det? Det ville da gøre det en del federe. Det burde nærmest være en regel, at jeg skal have et skin til det våben, jeg spiller med. Så må jeg købe et. Er der nogle fede Deagle skins? Skal der herude? Åh, tak skal du have. Hvad? Nej, du skal ikke dræbe mig med startpistolen! Det nægter jeg. Simpelthen... Sådan, nu har jeg et våben. Ja, det er jo lidt det der. Det er fandme... Nu går det amok, mand. Se, nu har jeg et våben. Ja, nu sandwicher de mig så. For helvede. Så er der døde to, og det var dem, jeg har dræbt. Det var simpelthen det. Hvad fanden er det? Nu skal vi have noget hype. Nu kører det, fandme. Eller nej, det gør det jo så ikke, fordi at... Fordi vi vandt jo ikke runden. Bare fordi jeg fik to, var det jo ikke nogen succes. Men prøv at se, hvad jeg kan gøre, når først jeg får et våben. Ikke så får jeg et våben, så piller jeg dem lige. For helvede, han har en AK, ham der. Det har ham den anden også. Vi går B. Jeg skal bede om noget AK. Dig der, vågn nu op, for helvede. Hvad er det her? Jamen, for helvede. Simpelthen mest op og bare kamp nogensinde. Nu er vi 3-5. Altså, det er jo... Det er ikke til det her. Det er faktisk i orden, det der. Please see, han har et våben. Please see, han ikke har en mate, der bakker ham op her. Ja, sku da! Så kører vi. Jeg forvandler ingenting til noget. Det er fandme i orden, det her. Det er fandme i orden. Nå, ham der har bomben, det er så vores AFK mate. Got it. Jeg kan godt lide den her. Jeg kan godt lide den. Vores mate... Ham der er AFK i spawn, det er så ham der har bomben, så det er bare super duper. I det mindste er der kun en tilbage. Nå, han har lige været op og dræbe vores mate i spawn. Se nu der, og nu har jeg et våben. Nu bliver det fandme ulækkert, nu bliver det rigtig ulækkert. Kæft et grimt våben, mand. Det er mormors gardiner, der er blevet betrukket på det våben her. Vi skal bare lige vest, bare lige, så vi har 100% skjold. Vi skal bare bede om det. Det er fedt det her, mand. Det er fedt, nu er det et våben. Hvad skal vi bruge det til? Vi går korten, tror jeg fandme. Vi går korten. Nej, okay, hvis vi bliver snipet kort, så skal jeg fandme ikke bede om. For de står nede på midten, bare glor. Ej, men for helvede. Så er vi allerede bare blevet knæppet. Men det her, det skal det jeg faktisk... Ja tak, det skal jeg lige bede om det der. Hvis du lader være med... Væggen er ikke en fjende! For helvede. Op på bakken det her. Jeg skal nys. Jeg skal virkelig nys. Ja, okay. Jeg ved, de rusher. Gør de ikke det? Eller hvad? Der sker ting over i B.
Jeg ved ham, der må være et eller andet, der har holdt lang, ikke også? Og han kommer ud, og så tænker han bare, nå, men der skal jeg jo bare ikke noget herover. Men jeg kan lige så godt bare lige komme ud og kigge, fordi de er jo alligevel ikke herover. Er de det? Hallo? For helvede. Okay. Jeg tager et sat, så. Jeg er satan. Jeg er den eneste, der er tilbage. Nu er jeg død i hvert fald. Nu er jeg i hvert fald død. Nu er det i hvert fald en pressesituation. Nej! Satan, nu havde jeg en MVP! Ja, der kommer også en op igennem midten, men altså... For helvede, mand. Det er altså også uheldigt. Vi er kun fire. Eller vi er sådan set kun tre, fordi så har vi en eller anden dealer, mand, der er... Det er oppe på bakke, det er. Det er oppe på bakke. Jeg synes, jeg gør det. Jeg gør, hvad jeg kan her. Med min deagle. Hvor jeg bare prøver at være sådan en rigtig leecher, der bare hapser våben fra mine mates. Hvad sker der for de her lag spikes? Har du tænkt dig at dø? Må nok heller lige passe på hernede. Eller hvad? Hallo? Okay. Jeg kunne faktisk måske godt snige mig ud her og gøre nogle grimme ting ved dem. Det kunne jeg faktisk godt. Jeg tror, de er gået ind for at forsvare B. Hvad er det, der sker her? Lad være med at købe. Jeg skal kun bede om deaglen. Jeg kan bare ikke vente til det game her, det er over. En runde mere, og så kan jeg komme ind i et nyt game. Det her, det var fail fra starten. Vi er jo enormt i underskud. Under tal. Under bemandet. Kald det. Hold det færdigt. Der er el i dig. Tak skal du have. Au. Hvad fanden i helvede? Var det en granat, han tabte? Og tog jeg ikke hans AK, eller hvad? Nå, den blev simpelthen sprunget væk med granaten, som jeg greb. Okay, super. Nu har jeg en granat. Han nåede lige at affyre to skud. Lad os prøve den. Prøv at korte den. Wow. Okay. Der var ingen. Der er kun en tilbage. Hvad sker der for det? Nå. Vi piller sgu da en runde nu. Det er sgu da i orden. Kom bare. Short one lost. Jamen jeg har set ham. Jeg har styr på ham. Han kommer til at få så meget dealer. Altså, jeg ramte ham. Jeg ramte ham, okay? Og det tæller også for et eller andet. Mother for helvede i satan. Kunne du ikke bare have blevet AFK? Det havde været bedre for alle på det hold her. Hvis du bare var blevet AFK. Nu flasher han sig selv. Ej, okay. Ja, men det er så også. Okay, vi piller en runde. Det er godt. Vi piller en runde her. Han får save sin AK. Eller sin AVP. Jeg køber AVP'er til alle. Der er happy hour på AVP-baren nu. Nu er det comebacket. Vi får fandme en uafgjort her. Jeg skal ikke have din klamme AK, mand. Jeg må ikke. Det er reglerne. Der ligger nogle våben her. Tag dem. Super. Fedt, mand. Vil du også have en? Her. Der er en til her. Bare tag for dig. Den tæller ikke. I skal dø med den. Det skal være på slagmarken. Ham der. Han dør så meget med sin. Okay, let's go. Jeg tror, jeg står foran ham med døden. Hello? Okay. Så de har tre AVP'er. Der må være en af dem, der dør. Okay. Spændende sager. Er der ikke en? Selvfølgelig skyder han mig. Vi piller rent faktisk en runde. Det er nu, jeg bare kamikazer ind. Altså, vi har stadigvæk mulighed for uafgjort. This is for the uafgjort. Ej, hvor lækkert. Han har et våben. Det har han ikke. Han har en deagle, som jeg også har. Det er det eneste våben, jeg må bruge ud over. Altså, hvad fanden. Det er sats der. Jeg sniger mig. Okay. Ja, nu tror jeg, de har hørt mig. Der er... Okay. I will take it. Stop. For helvede i... Du almægtige satanfader. Hvad er det, der sker? Det er orden, det her. Kom i orden. Kan vi satse på, den sidste kommer igennem Dark, og så jeg bare knapper ham? Eller hvad? Nice cheats. Det kan kun være mig, han snakker om. Fordi at...
Det der ninja plan, det var ret imponerende. Jeg kan høre det ikke også, hvis han defuser. Det er en win det her. Nu, vi får fandme en uafgjort. Skulle man lige se, om man kan nå at finde et våben? Uh-oh. Au. Jeg skal bede med et våben, jeg skal bede med et våben. Ikke det der. Ikke det her. Wow. Okay, nå. Er det bedre end deaglen overhovedet? Jeg kan godt have min tvivl. Jeg kan virkelig godt have min tvivl, om jeg hellere vil have det her våben, end jeg vil have deaglen. Jeg tror altså ikke, det her det er noget at prale af. Goddammit. Okay, men så må vi jo... Så må vi jo rush B med det. Det er hvad vi har at gøre med. Lad os prøve den. Kæft, det er et lorte våben. Lad os prøve den. Hvad sker der her? Altså, men ingen, der har... Jeg har bomben. Jeg skulle have plantet. Jeg er fatsvag. Hvorfor plantede jeg ikke? Jeg giver en runde. Simpelthen. Jeg giver en runde. Vi løber simpelthen rundt i dark. Giver en runde. Det er ligesom rundkørslerne. I kender det. Jeg giver simpelthen en runde. De er simpelthen alle sammen gået A. Der er ikke en af dem, der er gået B. Spændende sager. Det må jeg give dem. Det her, det bliver fandme en uafgjort. Det er så ulækkert at tænke på, at det her, det kan blive en vaskægt uafgjort. Jeg burde beskytte bomben, men jeg vil også gerne have et våben. Wow, der står en lige her. Altså det her, det kan jo rent faktisk blive en uafgjort. Vi bliver ved med at tage runder her. Vi bliver ved med at tage runder. Johnny har en ninja plan der. Ja, det kan godt blive lidt presset. Hello? Okay. Vi har folk, der er døde herude. Ah, det var i B, de døde. Okay, nu ved de i hvert fald, hvor jeg er. Det er nok ikke så godt. Wow. De rykker helt B nu. Men wow, bomben ligger selvfølgelig også derovre. Ja. Wow, jeg larmer godt nok alt, hvad jeg overhovedet kan her. Så. Hvis jeg kan pille en bagfra nu, så vil det være drømmen. Det går altså lige i patværket, det der. Det bliver bare nødt til at sige. Nej, det er en scout. Satans. En scout, det kan jeg altså ikke bruge til så meget. Har jeg ikke noget bedre at byde på? End en scout? Wow. Hvordan fanden kunne det da overhovedet lade sig gøre? Okay. Det er faktisk i orden det her. Vi tager fandme en runde mere nu, det kan jeg mærke. Vi skal bare lige knibe ballerne sammen. Okay, så de garder den der i dark for sindssygt. Er det så ikke bare, at jeg kommer den anden vej fra her? Ej, det var noget lort det der. Sindssygt nok det der. Og de er simpelthen to mere, der garder den. Satan, så det var gamet. Men damer og herrer, jeg prøvede. New game, who it is? Okay, helt sikkert. Okay, ja, vi spiller med nogle børn og noget, lækkert. Jeg går denne vej. Jeg ved ikke, hvad det er for et bogstav, men jeg går denne vej. Det er B. Det er denne vej. Okay. Dig lonely igen. Det eneste, vi må købe eller finde noget andet på slagmarken. Det er vores options. Here we go. Okay, den lyd der, tror jeg absolut ikke hjælper mit aim. Hey! Han er også Diggle. Han har kniv. Hvorfor var der en, der løb frem med en kniv? Det kan jeg ikke lide. Jeg ved, om han spiller det samme som mig, men ikke havde råd til en Diggle. Ej, det kan næsten ikke passe. An up a bucket game, but that is okay. Okay. Der var nogle stykker der. Det er bare i orden. Jeg tror bare lige, at... Blasse, du dig selv? Guys, min Deagle Only challenge her, den går ikke sådan strålende, vil jeg sige. Vi bliver godt nok. Altså, vi får revet nogle nye røvhuller her. Han har ramt ham der. Det er jeg selvfølgelig også. Hvad er det, de laver dem der? Hvad fanden er det, de laver? Altså, helt ærligt. Gør du et eller andet? Seriøst? Okay, det er så... Wow, det er faktisk i orden, det der. Det er fandme i orden, det der, mand. Og jeg får assisten. Fordi jeg tabbede hans ass med deaglen. Ikke skyde hinanden. Sådan. Det er jo sgu da... Det kan være, vi får et win her. Ej, okay. 240 km i timen. Peak, han er altså klar på den. Så vi får den runde her. Det kan jeg mærke. Og så er det bare... Okay. Nu kører det. Kan vi få...
Det er fedt, mand. Nu kommer vi alle sammen bare til at have våben, og eller ikke lige mig selvfølgelig, men alle de andre kommer til at have våben, som jeg kan leech. Okay, han har faktisk ikke et våben. Men nice guy, Johnny. Prøv at se der. Ja, okay, det er så et problem. Hallo, er der ikke nogen, der vil... Okay, helt sikkert. Jamen, så tag din scout. De fede pækker. Okay, det er bare i orden. Det er bare i orden. Jeg gider ikke engang samle hans scout op. Au. Det her, det skal jeg bare ikke bede om. Det er orden! Det er orden, drenge! Hvad med orden? Vi holder den her. Han har 3 HP ham der. Au. Det er en slidt mand. Wow. Han fik en med scouten. Nu kommer de kraftedme bagfra. Oh my god! Det var sygt det der, mand. Det var sygt det der. Hvad sker der? What? Nu kører det, mand. Han koldt, han scout. Easy. Er det en AWP? Det er det! Okay. Here we go. Nu bliver det eddermame. Nu bliver det liderligt. 2-2. Jeg har AWP. Nu kan jeg for alvor gøre noget. Jeg ranker op til global nu. Det her er sindssygt. Det her det bliver game med. Jeg vil faktisk sige, at jeg var noget negativ. Jeg var en negativ Nancy. Jeg var en Karen Kedelig, der bare ikke kunne se noget som helst smukt i det her spil. Men nu er der eddermame god stemning. Det vil jeg bare sige. Der er rigtig god stemning her. Fordi nu ved jeg bare, når først jeg har den her... Vil de stoppe med de flashes? Jeg kan ikke se noget, mand. Ham der lige skridtet, får han lige en ekstra. Det er fedt det her. Det kører bare. Okay, det ser godt nok ud som om det er det andet sted. Det er A. Så lad os bare lige komme op og få styr på den. Ja, inde i huset. Det har jeg så lidt svært ved at hjælpe med AWP, men there we go! Woo! Hvor lækkert, ladies and gentlemen. Ej, helt seriøst, nu kører det. Altså, hvis jeg kan snige mig op på en førsteplads, det vil jo være det rene vanvid. Hvorfor har... De har dobbelt så mange kills som mig, men er ikke ret mange point foran. Giver det kun 1 point for et kill? Jeg synes ikke, jeg har så mange point bagud. Måske bare fordi, at jeg gør nogle andre dygtige ting. Okay. Let's go. Altså, AWP'en her på B også, den er altså, den er liderlig. Jeg kan ikke se en skid her. Wow! Hvordan fanden gjorde han det? Jeg ved ikke engang, hvor han var. Jeg ved bogstav... Jeg har ingen idé om, hvor han var, ham der. Hold da op. Men 240 km til en peak, han har altså styr på der. Ej, okay, jeg skyder ham lige i bollerne. 240 km til en peak lige ind i testiklerne. Det er fandme i orden. Altså, han kan altså tænke, det er også ham, der ligger nummer 1, ikke? Jo. Han er stukket af nu. Det er faktisk lidt spændende, det her. Det er nogle rigtig hurtige peaks. 240 km i timen, det er fandme godt nok. Oha, left. Yep, lige præcis. Lige præcis. Han skal ind og have bumpen nu. Og du sikker lige til stikkelhøjde. Ej, hvor lækkert! Jeg tror faktisk, det var i navlen, men han sigtede efter til stiklerne. Ærligt, vi har dobbelt så mange runder som dem. Ikke køb noget! Nej, ikke køb noget! For helvede, jeg vil så gerne hjælpe. Goddammit. Jeg løber, jeg tager den ikke. Tag den! Yes! Han har en scout ham der. Jeg har så brug for en AWP for at kunne hjælpe. Hvorfor er der ikke nogen, der tager min AWP? Der! For helvede! Oh. Jeg skal ikke have din... Presset situation. Må nok hellere hjælpe lidt her. Okay, den der greb jeg med ballerne. Okay. Det er ikke helt dumt det her. Der ligger våben her. Det er en AK. I skrev i kommentarerne til mig, at det der AK spray, det der spray pattern, det var svært. Men jeg spray patter den helt af. Hvad er det her? Er det en AWP? Skal jeg lige bede om.
løber hurtigt. Han er alene, han er alene, han er alene. Man, it's A. Man, it's A. Okay. Okay. My name is Kit. I have just been confirming. Fuck you in the butthole, okay? Hvad, det er da ikke en AVP, det her, er det? Den er scout, det her. Hvad er han den? Wow. Wow. Satans! Jeg gjorde det så godt, jo! Oh, it feels so bad, man. It feels so bad. Jeg gjorde det rigtige. Ah. Guys, nu kig på mig. Du har en AVP. Ikke køb noget. Du har en AVP. Du har en AVP. Du har en AVP. Men du har en AVP. Du skal ikke, du skal faktisk ikke købe noget. Ej, du har en AVP. Ej, hvor fedt. Super. Og så skal du bare dø nu. Dø for mig, tak. At jeg kan lægge nummer 3. Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Okay. Altså, vi fører det her. Vi fører runderne. Det er lækkert. Jeg kan lide det. Okay, så skal vi bare lige have dig til at dø. Jamen tak skal du have da. Åh, du kan... hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor kan jeg ikke? Okay. Jeg prøver bare at tage en AVP, okay? Lad mig nu tage det på dem, for helvede! For helvede, jeg satte en AMA dog. Jeg prøver bare at tage et våben. Det var faktisk sygt, det der. Hvor er fucking med at tage en pik med lortevåben. Okay. Så det er sådan et halvt game, det her. Ikke, det er sådan et kortere game. Så det her, det er sidste runde. Vi kan ende den uafgjort i første runde her. Eller som CT. Eller vi kan rent faktisk vinde med 2 runder. Det bliver lidt stort. Wow, okay. De 3 tilbage, han har bare lortevåben. Den bliver godt nok... Okay, 6 HP tilbage. Men... Hvis han får ham der, så er der altså... Så er oddsene betydeligt bedre. Wow. Men der er altså en til. Der er altså en til, eller jeg aner ikke, hvor han er. Han kommer der. Okay. Det var fandme et godt bud. Så 4-4. It's all tied. Jeg ligger nummer 3, det er så godkendt. Okay. Så vi kører. Man kunne også lave en helt dirty taktik. Jeg kunne lave en helt dirty taktik her. Ikke også? Lad være med at købe et deagle. Jeg er jo ikke tvunget til at købe deagle. Hvis jeg lader være med at købe deagle i et par runder, og så bare lige nasser et våben med mine mates, når de dør, så kan jeg hurtigere få penge til en AK, som jeg kan give væk. Og så give den til ham der 240 km i en peak der. Det vil også kunne et eller andet. Okay, det er en lidt alternativ strategi det her. Lad os prøve den. Han har et våben ham der. Lad os følge med ham. Det er en meget alternativ strategi, men det kan være den virker. Who knows. Okay. Jeg har seriøst en kniv. Jeg kan ingenting gøre her. Flyt dig. For helvede. Nej. No! Jeg har 9 HP. Jeg skulle bare have købt en deagle. Jeg skulle bare have købt en deagle. Det er orden. Du skal lade. Okay. Fordi har jeg ikke råd til en... Jeg har råd til en AK, har jeg ikke det? Det har jeg nemlig. Hvor er du henne? Da. Du har et våben. Ikke køb. Du har et våben. Så carrier han også nemlig. Se, nu er det taktisk. Jeg kan faktisk godt lide det. Smider den der. Det er taktisk det her, mand. Giver hurtig AVP til carryen, ikke også? Og så supporter jeg ham. Det er ren League of Legends. Jeg supporter ham her. Jeg må så ikke bruge startpistolen. Jeg må kun købe deagle jo. Eller finde noget på slagmarken. Ja. Og se den der lækre AK med skinnet og det hele. Se der, hvordan han gør det. Det her, det er så lidt noget pis. Det vil jeg gerne sige. Nej, det var så tæt på. Oj, han var presset. Hvor fanden blev min mate af? Hvor blev 240 med sin pika? Okay, det var ikke worth it. Presset situation. Bagud med 2. Den her gang, der er 100% bare købt en deagle. Bliver nødt til at kunne gøre et eller andet selv. Vi går ind her. Ind i huset. Jeg går bare... nice flæk med AK der. Det er fandme også i orden, det der. Får nogle gode shots ind på ham. Får assisten. Vi bliver dog knippet helt vildt her uden for huset. Okay. Var der ikke en, der havde et våben her? Nemlig... 240 km/t. Peak, han er død.
Okay, jeg er lidt nervøs her, fordi at der er faktisk kun en tilbage. Det er en scout, det der, ikke også? Jo. Der er kun en tilbage. Spørgsmålet er, om vi skulle gå B. Jeg synes altså, jeg har hørt en her A, men... Nu må vi se. Hvorhen? Her. Yeah, man! Giv mig den der. Det er mit skin. Hvor er det godkendt? Vi har et våben nu. Vi har et våben. Det er godkendt, hvor jeg køber kraftedme lige vest, bare for 100%. Det er rigtig fedt der. Er der nogen, der ikke har penge? Fordi I kan fandme også godt få en. Bro, det er cool, man. Here we goes, man. Våben. Kæmpestort, det her. Vi skal have den her. Jeg har brug for det win. Det er en mental ting. Jeg har virkelig brug for det. Okay. Jeg tjekker lige, om der kommer en AWP. Lujer her. Okay. Wow, jeg tror faktisk godt. Der kommer sgu da en her. Jeg har bare styr på det spray pattern, det kan man bare se. Not. Løb der en derind. Det var vaskeægte rush. Okay. Jeg kan høre, når det er min mate, der løber derind. Nej, han havde en... Ej, jeg troede ikke, han havde sniper. Uha. Okay. Wow, du bliver... Jeg ved ikke, om du opdagede det, men du bliver skudt en lille smule efter. Okay, så hvad er det her? Det er en 2-2. Wow, hvis vi vinder den her, så er det altså uafgjort igen. Så er vi godt stillet. Vi har brug for den her, drenge. Han skal have et hurtigt kill her, ellers så er det GG. Venstre. Ja. Gør det rigtigt. Sniger sig. Lytter. Der er i hvert fald en inde på... Jeg ved, der er en på site. Jeg ved fandme ikke med ham den anden. Der er en helt anden på site. Det var han i hvert fald. Lad os se her. Vi har brug for den her. Naja, den er svær. Og så er vi altså bagud med 2. Og nu bliver det en rigtig presset situation. Jeg tror faktisk, jeg køber en sådan en bad boy her. Og så siger jeg, lad være med at købe noget. Thank you. Johnny to Jesus. Jeg er number one supplier. Jeg er deres plug. Jeg er deres dealer. Og så, altså, jeg forsyner dig med AVP'en, ikke også? I håber om, at du bare carry os. Du ligger faktisk også nummer et, så. Og så bagefter håber jeg så på, at du dør. Og det er selvfølgelig ikke en god holdkammerat, der bagefter håber på, at du dør. I blokerer lidt hinanden. Det håber jeg, I har styr på. Okay. Mhm. I kunne virkelig godt finde på bare at komme løbende ind her. Hvad fanden? CT'sene har pistoler? Det giver overhovedet ikke mening. Nu kommer de altså bagfra her. Det er noget rigtig pis. Wow. De kommer også her nu. Ja. Wow. Okay. Okay. Jeg havde kaldt bagvejen der. Fanox, siger bare. Satans, man. Match point. Jeg køber en AK, jeg kan give væk, og det... Det er ligesom det, jeg kan. Jeg kunne ikke engang kaste en helt derhen. What are you looking at, you little chicken tender? What are you looking at? Det er lidt overbakke, det her. Der er ikke nogen, der ser min AK. Så må kun købe Deagle, til mig selv i hvert fald. Det her er match point. Det er fandme et loss mere. Jeg ligger nummer 1! Med den her strategi, med den her challenge, hvordan kan det give mening? At jeg ligger nummer 1? Okay. Vi er faktisk inde i huset derovre, kan jeg se. Yep, vi er. What? Det var sygt det der, mand! Hvad? Det var sindssygt det der. Sidder med en clutch omgang. De har slet ikke set mig. Det er også lidt alternativt sted at stå. Det er jeg godt klar over. Det var sindssygt det der, mand. Der må være et eller andet herovre. Ej, det var clutch det der, mand. Double headshot igennem vinduet der. De har slet ikke set den komme. Var der... Ja, nej. Okay. Den der... Okay, den koldt der, den var min. Super. Men nu kommer jeg til at smide den.
for jeg prøvede at tage en AWP. Og nu må jeg jo ikke købe andre våben. Så jeg har en deagle igen. Super. Super. Altså, den er ikke tabt. Den er ikke tabt endnu. Det er den ikke. Kæft, det var sindssygt, det der. Det var faktisk et vildt sted at stå. Jeg ved, om de overhovedet opdagede, hvor de blev skudt fra. Så kunne man jo lige snide den ind igen. Det var sindssygt sted. Men de kiggede jo ned mod trappen der, hvor han kom ind. Og så lige så jeg bare sneaky. Okay, det var skidt det der. Det ville jeg gerne indrømme, det var skidt. Wow! Hvad? Okay, han har simpelthen rushet igennem apartments, eller hvad? Okay. Det er... Okay. Okay. Meget overrasket over den der. Men det var selvfølgelig nok også meningen. Og nu kunne det... Ah, men det er 2-1. Kom nu. Det var 3-1. Kom nu, boys. Den skal vi have, den her. Det skal vi simpelthen. Den skal vi bare have, den her. Og hvis vi får den, så står der 8-7, ikke også? Der lever drømmen. 240 km i timen peak. Altså, det er mip. Det er hurtigere end lynet. Here we go. Der er en her på A. Den anden planter B. Det er selvfølgelig en lidt spændende strategi. Nu døde han på B. Eller undskyld, ham på A døde. Men så har han i det mindste en del tid, han skal bruge på at løbe hen. Så det er en modig strategi. Lad os se, om den kan på det. Det er distraheringsstrategien. Nu skal han til at løbe hele vejen herhen. Hvis han kommer fra den anden vej, så kan han faktisk få et rigtig godt skud ind på ham. Nå, det gjorde han ikke. Okay, det tog alligevel ikke ret lang tid at komme derhen. Han var der fandme hurtigt. Altså, drømmen lever, vil jeg bare lige sige. Drømmen lever. Jeg går lige hurtigt sådan her. Whoop! Du har et våben. Lad være med at købe. Okay. Nej, jeg skal ikke have den. Jeg må ikke. Forstår jeg ikke? Jeg vil spille et spil her, hvor jeg ikke må. Lad være med at give mig noget. Jeg må kun tage våben fra slagmarken, okay? Hvad fanden sker der? Jeg... Okay. Lad os gå efter ham her. Lad os holde øje med. Vi skal bare lige holde øje med, om ham er over, han dør. Jeg gad fandme godt. Altså, AWP'en, den er så effektiv med. Jeg har brug for den i mit liv. Okay. Eller i live so far. Wow. Ja, det skulle lidt røven her. Han blev flashet. Wow. Vi er lige blevet pillet 3 mand heroppe. Ja, det er noget lort, det her. Det er fandme i orden, det der. Det er i orden. Men der kommer altså... Ja. Og det var det. Ladies and gentlemen, tak fordi I set den her video. Jeg håber, I vil like den. Jeg håber, I vil sub. Jeg gjorde, hvad jeg kunne, men det er altså... Det er altså overstået. Flest pistoldrab, det var Johnny Gade. Det skulle det også helst være. Tak fordi I har set den her video.